Goddag og velkommen til maptur på Mermanville, hvor jeg udtales. Det er et fransk map, fiktivt, og ligger i et område, der hedder Bosch og Marne. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Det er et område, hvor der kun bliver dyrket korn og vin, eller vindruer. Så der er faktisk ikke nogen stalle. Så derfor behøver man ikke at lede efter det. Jeg starter op i en ny landmand, New Farmer, som sædvanlig. Så lad os tage et kig på, hvad vi starter med her. Der er der i hvert fald nogle traktorer og en majtasker og lidt af hvert derovre. Lad os kigge på kortet engang. Vi er her. Okay. Der er der et stort område der. Det synes jeg, der ligner græs. Og så starter man med to græsmarker, når man ikke kan nogen dyr. Det synes jeg måske er lidt dumt. Den skulle man da nok lægge op nogle kornmarker så. Ja, det synes jeg er lidt fjollet. Men 3,8 hektar og en gårdsplads på 1,1 hektar. Det er voldsomt stort. 6,5. Nå, der er også en der. 15,8. Der er faktisk nogle forholdsvis store marker. Fra 3-4 stykker op efter til 15. Ja, fornuftig større. Og så er der lige nogle herovre, der var lidt mindre. Nogle græsmarker på 1 hektar. Og så er der en masse skov. Og faktisk flere græsmarker derovre. Og en fin flod ned igennem dalen her. Og der er også et område deroppe, men ej, åbenbart. Det havde jeg ikke lige set. Nå. Der man er åbenbart en hel masse jord alligevel. Nå, lad os kigge omkring. Også omkring. Der står en masse gødning. Jeg ved ikke, om det er noget, man kan bruge, eller om det bare er noget, der står der. En kornov. Et lille værksted. En snegl. Ja. Godt spørgsmål, det man kan bruge noget. Herovre. Ja. Måske sådan en til at fylde big bags med den der. Virker. En hard sprøjter. En eller anden produktion måske. Nej, det er bare nogle tanke, man kan have glidende gødning og rødgiftig. En silo, og man både kommer ind og får ud der. Så er det her sikkert en pyssel, tak. Det var rigtig gæt. Godt gættet af mig. Wow. Der kan man måske også få ud af siloen. Det ser lidt højst ud. Hvad har vi så herovre? Der har vi New Holland. Standard majtaske. En Ferguson 77-18 traktor. Den der 47-50. En Kuhn, jeg tror det er en 4 meter såmaskine den der. Jeg kan huske det helt galt. En hav. Og et skærvor. Det var på gårdspladsen. Det er ikke fordi, der er så mange ting her. Der er også et hus. Og her om der skulle være kæmpefaldeskur. Skal vi se, hvad jeg finder. Det her var der. Okay. Det ligner et til autostagen. Det var bare en anden indgang til silo. Jeps. Det er faktisk meget flot gårdsplads med det der store træ ud med det. Der er nok nogen, der vil være lidt irriteret på i løbet af det. Man kan i gang med at spille her. Kan man gå ind i huset? Ja. Det er nogle gange meget sjovt. Og så er der lige sådan en... Der er ikke meget lyst til at blande på. Vaskemaskine, håndvask. Og så fjernsyn. Og fancy dus. Mm, lidt så.
også ikke for noget. Hold da. Jeg ved, om der er en sleep trigger heroppe eller noget sådan. Den dør kunne ikke åbne. Endnu et fjernsyn. Hvor mange fjernsyn er det? Det var der, det er. Vil du sove? Ej, tak. Sjovt. Jeg finder lige ud igen. Og så er jeg også min pick-up truck her. Nej, han skal både have service og mere brændstof på. Så. Og der er mere kød end nogen kød. Okay, spændende. Hvor skal vi hen? Vi skal i hvert fald derop og kigge også. Spørgsmålet er, om vi skal dreje op her og så køre herover. Og så op og se, hvad der er derovre. Og hvor er det ud? Løg med den. Den er flot i den i hvert fald. Det her, det kunne godt være ude på landet Frankrig. Det er jeg ret sikker på. Der kunne godt se sådan noget. Det er virkelig flot map, synes jeg indtil videre. Hvad synes du? Skriv en kommentar, smid like og abonner dig også lige på kanalen. Det bliver mega glad. Der har vi... Der er også en jernbane. Det er i hvert fald heller ikke firkantede marker alle sammen. Hvad er så vindmøller? Og en lille vindmølle. Det er meget sjovt for mig. Åh, blot skygge. Skygge. Jeg hopper jeg godt nok lige ud af, det er bare havre. Jeg skal lige kigge på det store mand. Jeg skal bare lige ud. Okay. Lidt kopieret også i hvert fald. Kunne der også være en masse vildmarker rundt omkring. Det kan jo være det noget, det vi kommer op til her. Åh, vi står måske lige lidt tæt på vejen, det træ her. Så her. Der står simpelthen en masse udstyr. Er det noget, man ejer eller noget? Jeg kan godt blive kigget. Jo. Jo. En 78 10'er og en ret stor ballevogn. Så står der også lige en 8R og en kronepresser her. Jamen nej, det gør man så. Ja, ja. Hold da. Den har jeg med også. Wow. Den skoblæser. Hvad med den her lastbil? Den har man dog ikke. Okay. Jeg vil gætte på, det er et sted, man sælger baller det her i hvert fald. Der er i hvert fald rigtig mange. Det vil ikke give nogen mening, hvis det var. Nu skal jeg lige finde rigtigt sted her. Bum bum bum. Palm, hø, bars, insulation. Det er jo det, man har sendt sådan på. Det var lidt sjovt for nær det også. Wow. Jeg skal lige se koden en gang. Vi kører op. Jeg drøner den her vej. Shoppen ligger heroppe. Det er lidt spøjst. Ej. Jeg trykker på alle de forskellige knapper. Sådan går den gang. Ja. Skulle jeg være til højre der? Skulle jeg faktisk. Tror jeg. Nå, jeg ræser lidt videre. Det ene er det, vi er nødt til her. Syndic de Chimie. Det skal jeg lige finde ud af, hvad man kan sælge og købe. Nå, her kan man så kun sælge sten. 145 euro per 1000 liter sten.
godt plads, men jeg tror lige, det var sådan et eller andet. Jeg ved, man kan lave en masse med kemi. Ja, faktisk ikke mit bedste spørgsmål. Det kan jeg faktisk lige ikke finde ud af, så... Her har vi en cylinder 1, og det var ret så stort. I jo gør sådan lidt. Det er et meget stort område her. Det er ikke råd til. Jeg prøver lige at finde nogle penge. 950.000 euro for den her. Det er et ret stort biogasanlæg. Åh, det er sådan et... hvad er det? Det hedder... Modular BGA, ja. Der skal man selv ind og få det til at distribuere de rigtige steder hen og sælge og så videre. Det er meget sjovt, men det kan godt være lidt besværligt at finde rundt i. Vi havde det på et af vores tidligere maps i hvert fald. Ja, man kan se ensilage, møge og hakkes op over. Så kan det komme ned i en fermenter og... Så kan det blive distet på det videre. Det er meget sjovt at sidde ude med. Det kan godt være lidt besværligt. Men der er der i hvert fald ret stort område at gå i gang med. Åh, sådan en stor badesø. Nej, man skal ikke bade i Rajesh, det tror jeg er lidt. Så er der mere hernede. Ej, det er et voldsomt. Det er sådan noget. Så er måske derfor, der er alle de der græsaler. Det er kun til biogassen. Eller stand. Ja. Høj. Oh, den kører stærkt i bilen der. Haha, den kører stærkere end dig. Hvad er noget der? Jeg skulle faktisk have noget der. Åh, oh, der kommer en pølse der. Skal hende. Ellers er ikke noget for langt. Kom ud på noget markvej. Lotte solsikker er der andet. Det var den største marketing, den skulle blive deres 46. Så synes ikke, jeg er stødt på nogen vinmarker. Synes jeg, der er bestemt, den skrev i beskrivelsen, der skulle være på hernede. Der er faktisk en del vinmarker. Det var faktisk sgu efter en af produktionen af champagne, som man åbenbart laver i det område, den er der med at men han har ikke gået all in og lavet det til hvide druer, i stedet for røde druer, så man kan ikke lave ikke champagne og røde druer. Hvor meget ved jeg da? Håber jeg. Det kan godt være til fejl. Ja, der ikke er meget lidt vin i hvert fald. Endnu en græsmark, ligesom en løbe. Der er ikke bedre nemt at komme ind. Og er der været over på den anden side af floden? Der skulle være nogle... Så kan det være, der begynder at blive lidt økonomi i vinmarker, hvis man ikke skal betale for... rankerne, eller hvad det hedder. Vinstokken. Jeg ved det faktisk ikke. Det interesserer mig ikke en disse vin. Beklager meget, hvis jeg siger nogle forkerte ting. Sådan kan det gå. Der er et fint område med forskellige ting her. Det skal jeg lige kigge på. Det ligner noget udstof, man kan sælge. Der er i hvert fald en masse salgsteder, ser det ud til. Jeg skal ikke engang. Det er min bil. Entreput scam. Skal ikke scames. Der kan man sælge korn. Der er både scam og entreput. Oliven. Vindruer.
alle mulige ting her, tror jeg. Sinusgen. Der er noget til tog. Legetoget. Kaldstationen. Skam dernede bagved, og... Det er på kristal. Ja. Det ved jeg ikke lige, hvad. Masse salgsbyder i hvert fald derinde. Og den er bare rundt. Og tog og silo tog. Det er en blå. Altså palle, tror jeg. Det er sjovt ud. Så kommer der nogle mine marker herinde. Ja, ja. De der vine bokke eller ranker eller hvad det hedder, de er vanvittigt dyre. Så der er i hvert fald en meget dårlig afgrøde vin og vindruer og oliven. Så man er fucking betalt. Jeg ved så ikke, hvad markerne koster. 200.000 for en hektar. 133.000 for en hektar. Stadigvæk... Men man kan da alligevel komme op på nogle hektar, der allerede er... Ja, der er også ret stor. 2 hektar. Det kan være, det kan svare sig. Jeg ved det ikke. De gange, jeg har haft vindruer og oliven, der er beregnet, det omkring 20 års høst, før man havde penge hjemme. Når man først havde købt den der høster og satsstokkene og alt det er for dyrt. Kornmølle til mel. Så er der tog igen her. Legetog. Shop. Det må være ham der. Akkebro. Det er sjovt. Man kan sælge æg i champagne. Det er ikke lige finde, hvad man kan sælge der. Der er lidt spørgst. Hvad har vi mere? Hvad kommer? Er det bare en lille? Eller skal jeg bare... Flot. Flot gammel eller flad. Hvor skal jeg? Der er i hvert fald en masse ting også. En rigtig bageri eller en kiosk. Det er lidt svært at se. Ja, det bliver ikke meget i pisseri, måske. Der kan man i hvert fald sælge jordbær og tomater. Spæt. Rosiner. Alle mulige ting. Okay. Så jeg kender ikke de her maps, når jeg starter på dem, så det er altid lidt sjovt. Boulangerie Champagne. Det er noget med champagne. Så kan man sikkert tage sig i min mor. Det kunne være det. Alt andet ville være mærkeligt. Vindruer. Det kunne man ikke engang. Det kan man så sælge. Smør. Det kan så være, det er et mejeri. Eller bageri.
Jeg har lige prøvet at købe det. Tjent og sikkert ikke, tror jeg. Det er simpelthen et bageri. Nå, jeg tror det var noget med et dit også. Der står heller ikke champagne, der står kampagne. Mange tog. Tak for den første. Og hvad har vi så her? Et pizzeria. Bum bum bum. Så tror jeg faktisk, vi har været rundt og kigge på alle de ting, jeg lige kan finde her. Og man har også en mark her. To i tommer. Og savværk, det er simpelthen overset. Er der noget savværk derinde? Det var et hurtigt kig på det her map. Som sikkert hedder noget helt andet for en franskmand. Det er jeg ret sikker på. Det lyder meget engelsk, den måde at tale på. Der er en flot rundkørsel også. Masser af blomster og sådan noget. Jeg synes virkelig, flot map. Single player er der i hvert fald mere, der er gået i gang med. Multiplayer. Ja. Yeah. Sagtens være masser af folk på den her vogn. Ingen køer, grise, får eller noget som helst. Det kunne man måske godt have. Så er der i hvert fald også mulighed for nogen, der ejer biogasanlægget og bare går i gang med at lave en masse til det. Ja. Multiplayer. En gård. Masser af mennesker kan der sagtens være. Store maskiner, små maskiner. Det er jo sådan, man har lyst til. Det er jo nemt at komme rundt med det helt store grej. Det må man jo lige kigge efter. Det var en tur på Mermaid. Skriv en kommentar, smid et like og abonner endelig på kanalen, hvis du ikke har gjort det. Ellers vil jeg bare sige tak for i dag. Tak fordi du så med. Jeg håber, du ser med igen en anden dag.